Ja, og så er det nemlig ulempe ved det. Det var bare sjovt. Ja, det var klart. Ja. Okay. Hvis man kigger hele tiden på, hvilken vej man vender her, man har så nøgler. Det betyder, så kommer du så kommer Så kommer det gerne ud. Jeg er 4. Og så skal vi lige det. Så tager mig. Nej, de skulle vende om. Nu er jeg i hvert fald lærer. Nej, nu bliver jeg helt spændt. Så kan man dele dem ud sådan et til hver Nå ja, okay, det gør så man skal vi ikke sidde og vente så længe. Nå, det Det er også blandet. Det gør man faktisk også. Ja, er der ikke en? så skal vi have den der. Er der ikke en, der får dem alle sådan en? Nå ja, det er rigtigt. Så når vi får fået alle, og du lærer. Eller hvad? Nej, det er bare... Nej, det er mine, der er også. Jeg tror, det er bedre. Det ved jeg simpelthen ikke, hvordan jeg skal vise. Nej, jeg tænker. Noget. Nej. Noget lige klar. Ja. Så er du nødt til at tale. Ja. Leverer. Ja, så kan man spille. Om jeg skriver det, så vil jeg vel noget... Tak. Den vi skal finde, det er det, se. Og så skal man sige, at det først starter fra nu. Ja. Fordi ellers så er det sådan, at der der kommer ind. Jeg ved ikke, hvad jeg først i Jeg vil sige... Det var jo det. Ja, det siger jeg. Hvad siger den bedste måde at slage i? Er det for sent? Må jeg tage den så? Ja. Hvis man ikke lærer den. Nej, det er ikke lærer. Nå, ja, hvad fanden er du selv? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Der var en, der lavede med... Ja. Hvad du må se. Hvor mange af de gode kort, der lå der først? Ja. Så skal de have lidt hjælp. Det er langt ude. Det var en, der lavede. Ja. Og det må man altid tage mod hjælp, så det Men det er også rigtig godt at have hjælpekortet. Ja, okay. Det ligger rigtig fint der. Ja. Men hvad er det? Ja, det var i hvert fald det. Det er ikke noget tegn. Der er ikke nogen der. Men hvordan skal hun lade det smart? Det var det, du mente, du kunne gøre sådan. Ja. Nå, okay. Det var meget smuk melodi, ikke? Ja, det bruger du også. Ja, jeg vil sige... Jeg kan vente, det er lidt vandfra. Faktisk skal det ikke fortsætte ikke med. Kan du se derovre fra en lille Ja, hvis I lige kunne løse den, så var det jo bare super. Men der er nogle kort, der er mere... Og den der viser man den med... Det vil jeg. Det vil jeg. Ja. Den vender den anden vej. Nu skal vi række hånden op herovre. Ja. Skal jeg bare? Ja. Det er ikke stille spil. Hvordan vil du vise den her? Jeg kan ikke mangle mit instrument. Men du kunne synge måske. Hvad er legæse? Det er Christian gjort. Ja, den tror jeg, det er. Den er ikke så fint at vise. Nej, det er Christian. Altså, du kan Det er Altså, det ja. Yes. Og det ved jeg faktisk ikke. Det er... Ja. Nej, jeg kan ikke huske det. Okay, det kan vente ikke, hvor jeg kan se. Altså, Hvad? Vil du høre det igen? jeg ved ikke. Den er med. Og sakat. Nå, Christian, det er nok, hvis det er kasebær. Eller skal det også være Det er ikke ude på sidste case. Jeg kan altså ikke huske pausen. Har du en pause der? Jeg har det. Ja. Du har en, der ser sådan ud. Ja. Rest. Det er den. Det er lige præcis. Ja. Og så... Den er vi ikke rigtig Ja. Okay. Og de giver mindst. er det bare så? Ja. Har du også skiftet din... Ja, det var det. Jeg går efter. Men man må godt tage det, vi skal aldrig google eller noget. Ja. Nej, kun det. Nej, kun det. Nej, kun det. Kun det der. Ja, jo. Jo. Du skal både til Nordløg eller alt sammen. Nej. Hvordan vendte den der hele? Det er pause. Så spørger jeg hende så. Ja, tak. Ja. Men så er det det der med børn, de skal se dem sådan her. Nej, de skal se dem med den anden hånd. Nej. Sikkert, de skal spejle sig i dig nu. Det er så også, Er det så ikke venstre? Ja. Ja. Du er modsat din læser. Er det en Nej, det er din læser. Okay.
Skyder du mig? Ja, det gør Nå jeg. ja, det var en blue. Så det er Vi er færdige. Nå. Jeg tror bare, Ja, så er I gang. det var en foran. Bevar spændingen. Nej, ja, fordi så var det foran med sådan her. Nå ja, ja, det er rigtigt. Ej, det er du altså ikke lært. Det ser bare sådan ud. Nu skal jeg se det. Det ved jeg faktisk ikke. Jello. Så ser man det ordentligt, men det er kun den ene. Så ser man så bare en hat jello. Ja, love. Nå, Ja. Okay. vi tænker bare, at jeg får lavet de to knuder. Det er så, det er så. Sådan her. Er det sådan? Ja. Nå, må vi lige spørge. Okay. Ej, det var da det. Det kan jeg formere. Ja. Ja, det må man sige. Var det ikke? Og det galt jo over for færre. Så var det. Så skal man gøre sådan, ja. Det kommer jeg kan på. Ja, Det er din læseret. Hvis man kan det, ja, så kan man få børn og andre til at Og har alle så. Ja, så modsat. Ja, Jeg har da sagt, længere. Det skifter igen. Hvad er det så? Hvad er det? Kommer meget hurtigt. Det er Skal vi gå? Men 16 det er så er der 32 for det.